Restfish. Og billeder. Jeg så det bare komme. Og Anders skal... Skal vi ikke bare tegne til den, og så bare... Jeg så det bare komme, startede der. Bare Hvordan er der ingen ting, jeg har forstand på video? Nej, det kan ikke. Hvad? Så måske det er smart, at vi gør det på den her vinkel, eller noget. Er den der vinkel? Ja, på den der vinkel. Så skal vi jo bare vende det om inden Nå her. ja. Ja, fuck. Så gør det på det. Det er så fint nok til nu. Nu er det jo på siden. Jamen, så bliver det bare landskab. Det er bare meget bedre video. Ja, men det er... Jeg ved ikke. Når det kommer ind i videoen, eller så er det jo... kommer det der på siden. Vi tager det bare sådan. Jeg finder ud af det. Og jeg glemmer lidt kemi. Det er ikke det, det var bare det, vi lavede. Standard kemi. Ja, det er rigtig nok ikke. Jeg synes ikke i kemi, vi er gået over noget, der bare var repetition. Nej, det er rigtig nok. Du må også skrive lidt større. Nej. Så det kæmpe bogstav. Ja. Og så fjerner det bare på Jeg tror, vi er nødt til at gøre musikken langsommere. Det er spændende. Og så hvis jeg skal gøre, så er med at holde stop på, så der er stikker og papir ud. Det er meget fedt. Det er en god effekt. Tre, to, Nej! Ej, det var ikke nok. Okay. Nej, jeg kan ikke nok. Det er ikke til. ej, det er fucking dumt. Det er sådan latterligt, det er godt for en video, bare kunne tage en sådan siger. Okay, kør igen. 3, 2, 1. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal gøre det. Det er fint nok igen. Jeg siger, vil det se i RK Jens. Super. Syg musik der. Så bliver jeg motiveret. Det er også sådan, at det flytter så meget på papir, og du er nødt til at flytte den der. Nej. Det er lige nogle millimeter hver gang. Det er autofocus. Minus 2x. Jeg skriver et tal. Ja. Det er godt, vi kan spille det her til sækken. Ja, og fjerne noget stemmer. Og der har jeg en træk her. Og fordi at den er lige benet. Benet. Gå over til højre der. Til højre. Skriv til højre. Op til højre. Op til højre. Op til højre. Der er rigtig meget plads. Ja. Det er rimelig langt. Ah! Den her er derfor halvdelen af den der, og derfor den her. Kan du markere det? Det er nogle af de der, når man så ligger og sover sig og og så lige pludselig man bare, at det er grund til, at man sover. Det er ikke fordi, at man ligger sådan, og din alarm har banget, og du skal op, men så ser du sådan noget.
Det troede jeg i morges. Væk med Excel. Så jeg vågnede. Hvad for noget? Det er bare det næste. Ja. Shit, er nåle. Det var jo klokken 6. Du skal nok lade mig, når jeg taler, så kan jeg ikke. Jeg finder resten. Se, Ja. Jeg taler til jer. Det bedste ting i verden, det er, Og ja, jeg kan installere apps på min computer på en Nej, telefon. nej, nej. Skriv det på den næste. Det er så dejligt. fordi det bare man kører. Nej, nu har vi det. Hvis du fejler nummer 1, Skriv det. vi har taget den på pause. Så tager vi den næste. Ja. 3, 3, 2, 1. Jeg ved mig bare, nu kan jeg ikke vise den der tegning der. Ja, så må du bare lige trække den. Det er Det her på. Det der det er kosinussoring. Det er sinusoid. Den der gang den der divideret med 2 lige med arealet. Og Yep. arealet også Så. 2 gange